Hej. Så er det simpelthen tid til, at vi skal se, hvad der skal ned i posen til, eller pakken. Men det er fordi, jeg starter med at putte det i en pose, ikke? Sådan en papirspose her. Skal jeg lige se, om jeg kan få den så langt væk, så i. Sådan der. Til en giveaway, når der er 500 medlemmer herinde på på YouTube. Det er her, vi er. YouTube, det er her, vi er i dag. Og jeg har fundet nogle ting frem, som kommer ned i den her pakke her, og så kommer der flere ting til efterhånden. Så jeg synes bare, at vi begynder med at vise, hvad det er, og så tager vi den derfra. Så, og det er ikke alt, der er sygerelateret, men det er meget af det er. Så, altså, vi starter simpelthen. Vi lægger hårdt ud med nogle knappenål. Jeg vil lige sige med det samme, der er ikke noget af det her, der er sponsoreret fra nogen som helst andre end mig. Det er 100% min giveaway. Det er mig, der har indkøbt det hele på den ene eller den anden måde. Der er en enkelt bog, som jeg selv har fået i en goodie bag, men den kommer vi til lige om lidt. Nå, vi starter. Knappenål, det kan vi altid bruge, eller det vil sige... Dem, der bruger knappenål, jeg er ikke specielt begejstret for dem, men jeg bruger dem dog. Så det kommer der ned i posen her. Så et målebånd, et ekstra målebånd. Og de ser... Jeg har lige et her, der ikke er pakket ind. Nu har det her sådan en fin mavebælte på. Så det kommer ned. Når det ikke er pakket ind, så er det sådan en sort-hvid her. Og fuldstændig normal mål, ligesom et målebånd nu engang har. Så har jeg sådan en her, markeringspind, som er ekstra fin, meget tynd. Og det er sådan en, der forsvinder med tiden. Ja, med tiden. Den forsvinder. De siger inden for mellem 24 og 48 timer. Så forsvinder den fra stoffet, så det, men tjek lige et eller andet sted, ikke? Men det er altså sådan en... så den putter jeg også dernede i. Og... for det ikke til at være løgn, så har vi også sådan en her. Det er også en markeringspind. Det er en, der forsvinder når vi stryger ovenpå den. Så forsvinder den. Men igen, der kan være nogle stoffer, som ikke kan tåle så høje temperaturer, som der skal til for, at den her den forsvinder. Og det skal man så lige tjekke op på, inden man begynder at bruge den. Men jeg har både en i rød og en i sort. Nu den her, det er den røde, der kommer med. Og jeg bruger dem altså rigtig meget, og er rigtig glad for dem. Så sådan en kommer der også med. Så er der symaskinenål, helt almindelige standard symaskinenål, og fordi jeg selv bruger dem fra Smiths, så er det også dem, som jeg giver videre til ganske almindelig symaskine. Og det er sådan en universal, hvor der er 5, det er sådan en, 5 forskellige, det er ikke 5 forskellige. Der er 5 nåle i, og der er 2, der hedder 7010, 2, der hedder 8012. Det er den universale, det er den, der sådan er standard, det er den, man mest bruger. Og så er der en, der hedder 9014, den bruger man, hvis det er lidt kraftigere. Så sådan en pakke kommer der med også. Og så har jeg nogle universal nåle special, som hvis man nu syr med, eller hvis man nu har, noget, hvor det sådan godt kan være lidt sticky, sådan lidt klistret af en eller anden art. For eksempel, hvis man har noget med dobbeltklippende tape, for at holde noget nede, eller hvis man har noget, hvor man har noget tekstillim på, for at holde 2 lag sammen, eller et eller andet. Så er den her rigtig god, fordi den tager ikke så meget imod, altså den bliver ikke sådan klistret. Og der er 5 nåle i den også, og de er alle sammen 8012, og det er jo fordi det er den nåle, man bruger mest i vores almindelige maskiner. Så sådan en kommer der også med. Og selvom vi helst ikke vil sprætte op, så kommer vi jo så nogle gange til det alligevel, og ellers hvis man laver knaphuller, så skal man jo bruge sådan en. Så sådan en her er der også med, og jeg synes den er super god. Jeg har selv en fuldstændig man til. En Clover opsprætter. Super god. Den kan jeg sagtens anbefale, så sådan en kommer der også med. Noget jeg bruger rigtig meget også selv, og også anbefaler
at bruge og lære at bruge, det er et termometer. Så sådan en fætter kommer der også med. Så skal vi heller ikke sådan glemme at hygge os. Og jeg kan rigtig godt selv lide de her, som hedder Marianne bolcher. Jeg er ret sikker på, at det er spejlvendt, men det er lige meget, fordi nu har jeg fortalt jer, hvad det er. Og dem putter jeg også ned i. Hvis ikke vi er nået de 500 inden, at den her den udløber, så skifter jeg den selvfølgelig ud inden et godt stykke tid inden. Fordi så kan jeg bare selv spise dem her. Jeg kan godt lide dem jo. Så, men der kommer under alle omstændigheder kommer der sådan en pose her med i hvert fald. Ja, og i første omgang så er det dem her, der kommer ned i. Så snakker jeg om min bog. Jeg må indrømme, jeg har ikke selv læst den, men jeg har en med til. Min mand og jeg var til et event. Eller event hedder det vel. Og eftersom vi var 2, der deltog, så fik vi 2 goodie bags. Og vi behøver altså ikke at have bogen dobbelt op. Så derfor så er den ene, har jeg besluttet, at den ene den går videre til den her giveaway her. Og den hedder Lyst til livet. Og det skulle være en krimi. Så den putter jeg ned i os. Så hvis vinderen når at læse den før mig, så fortæl lige om den er god, ikke? Så har jeg noget elastik, som jeg har. Og jeg må indrømme, jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget jeg har målt op her. Jeg tænker, der er 2 meter eller sådan noget lignende. Skal jeg tjekke? Det gør jeg lige. Jeg tjekker lige. Bum bum lum. Nå, jo. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Det bliver jeg lige nødt til at gøre fra den anden side af. Sådan her. Der er lidt over 1,5 meter. Jeg tror simpelthen bare, at jeg har taget et stykke, og så sagt noget elastik. Og så klippet af, fordi jeg har det på en rulle. Sådan en rulle her. Det kan I ikke se, når jeg står der. Ja. Jeg har det på sådan en rulle her. Så der har jeg bare taget et stykke og puttet ned i. Eller taget med. Så har jeg taget en saks med. Den er udmærket til at bruge til stof. Hvis man ikke har en god stofsaks, eller hvis man mangler en. Det er den udmærket til. Men ligesom alle andre, så gælder det jo så, at man skal ikke klippe med den i noget som helst andet end stof, hvis det er. Men ellers så er den også god til, hvis man bruger den til papir, eller sådan en universal ting. Og selvom at man har en saks, altså i mit sygerum, der er en saks i hvert fald ikke nok. Fordi jeg bruger både noget til, når jeg klipper mønster ud i papir, eller hvis jeg klipper lynlås over, eller hvis jeg klipper, altså forskellige ting og sager. Og der er sådan en universal en, som må klippe i alt, den er god at have. Men ellers, den kan godt bruges til stofsaks, hvis det er det, man starter med, og så kun bruger den til det. Jeg har faktisk en med til, som jeg bruger til skin. Og det er den faktisk også rigtig god til. Så sådan en kommer der også med. Og apropos lynlås, så jeg kører meget lynlås i metermål, som I kan se. Og jeg har en meter her, er jeg ret sikker på. Der er en meter. Der er en meter lynlås her. Og så har jeg sat 3 glidere på. Og dem kan man jo så flytte alt efter, hvordan man vil have dem. Ja. Så sådan en kommer der også med. Lige nu har det været meget tilbehør indtil videre. Men jeg har også fundet et stykke af det her lækre patchwork-stof. Jeg synes simpelthen, det er så sødt. Og der er, så vidt jeg husker, så har jeg taget 1,5 meter. Ja, der er 1,5 meter her. 1,5 meter i fuld bredde har jeg taget med af det her patchwork-stof. Og det er... Ja, det er nok til, hvis man vil lave en taske, eller altså en toilettaske, eller et eller andet. Det er i hvert fald... Det er ikke øremærket til noget som helst, det bestemmer man jo selv, hvad man vil med. Men sådan et stykke kommer der også med. Og så når man syr, så bruger man jo rigtig meget sit strygejern. Og det skal så renses en gang imellem, og derfor har jeg lagt sådan en
strygejernsrenser, iron cleaner, med. Og der står altså bagpå, hvordan man skal bruge den og sådan noget, så det gider jeg ikke at komme ind på her, fordi det er faktisk lidt irrelevant. Men sådan en kommer der også med. Så det er indtil videre, hvad der er i den giveaway, som udløses, når den her YouTube-kanal, Syg Meget Nems YouTube-kanal, har 500 medlemmer eller subscribers. Så hvis ikke du allerede har trykket på følg med og abonnere, subscribe, så gør det, fordi så får du mulighed for at vinde den her. Og det er, som sagt, den her, ja, indtil videre, så er jeg bare ved at samle sammen. Der kommer en opfølgning på, hvor jeg putter mere i. Jeg hiver ikke det her op igen. Næste video, der er det, hvad jeg ellers putter i. Og det bliver ikke så meget næste gang, fordi det her, det har jeg samlet sammen over et stykke tid. Men næste video, så er det måske 1 eller 2, 3 ting måske, at jeg har fundet frem ekstra, som jeg så putter med ned i, og så, ja, så er det det, der sker. Så det. Men sus ind og tryk, eller sus ned og tryk abonner og så videre, og så, hvis der er noget specielt, du godt kunne tænke jer, at der kommer ned i. Jeg kan ikke love, at det kommer, men så kan du jo skrive en kommentar ned under. Hvis der er noget, I tænker, det kunne være fedt, hvis det kom med. Og så holder jeg lige i nogle prisklasser, hvor at almindelige mennesker kan være med til at betale for det, fordi det er mig, der kommer til at betale for det hele. Så yes, jeg håber, vi ses, eller det gør vi. Og så skal vi da bare have skudt den her kanal i gang. Så det er den første af dem, hvor at der er, hvad kommer der i giveaway-posen. Så vi ses. Hej.